Tusind tak for invitationen, Mette. Jeg har glædet mig til at komme her, og også med en vis spænding, vil jeg sige. Det er sådan, at jeg har været ansat i Helsingør Stift siden 1. oktober, og Mette var lynhurtig til at spørge, om ikke jeg kunne komme her i dag, inden jeg overhovedet var ansat. Og så tænkte jeg, jo, det vil jeg gerne, jeg kan være. Jeg bliver lidt klogere på det, det handler om. Og nu når jeg står her, så kan det godt være, så er jeg sådan set lidt mere utryg ved situationen. Det er jo rigtigt, at jeg er ansat som stiftskonsulent af min titel, men en del af det handler også om samskabelse og offentlighedsteologi, som jeg skal sige lidt om i dag. Og jeg tænker jo egentlig, at det er jer, der er eksperterne. Det er jer, der har fingrene nede i materien, men jeg skal sådan kaste lidt et perspektiv på tingene også. Når jeg kigger på formiddagens program, så kan jeg jo se, at der er det er ligesom to dele. Et praktisk og et upraktisk, og det er mig, der står for det upraktiske. Ikke? Men jeg vil prøve ligesom at trække nogle perspektiver. Det er jo rigtigt, hvad Mette siger, at samskabelse, det er sådan et tema, der vækker nogle følelser. Altså ret kort tid efter, at jeg var blevet ansat i Helsingør Stift, der skulle jeg holde et oplæg for præster i et provsti. Og det var vældig, vældig interessant at se, hvordan de sad på stolen. Fordi nogen, de sad helt fremme, ikke? Klar til ligesom det her spændende noget, vi skulle. Nogen, de havde sådan lidt mere tilbagelænet, ikke uvenlig attitude, men dog sådan armene over kors. Og så var der en tredje gruppe, som jeg først så, da middagen gik i gang efterfølgende. Ikke? Så der er ligesom forskellige holdninger til det. Jeg tænker, at I som forsamling er overvejende positive. Ikke? Men derfor kan man jo godt have en vis skepsis i forhold til det her med, hvorfor skal det nu hedde sådan noget som samskabelse, og hvad er det nu for noget, osv. Hvorfor kan det ikke bare hedde samarbejde, som det altid har heddet, og hvorfor kan vi ikke bare gøre, som vi plejer? Ikke? Og I kan jo se, hvem I synes, I spejler jer i her af disse tre herrer med korslagte arme. Men hvorfor kan vi ikke bare gøre, som vi plejer? Ja, det kan vi jo ikke, fordi at plejer er ligesom sat ud af kraft i verden. Der er sket så meget de sidste par år, som jo i den grad har rystet det, vi plejer at gøre. Nogle af jer kan måske se, hvad det her er. Det er gårdsang fra Avedøre. Jeg ved ikke nu, det kan være, at nogle af jer endda har været med til det. Men det er jo en af de ting, vi har været igennem de sidste år her. Coronapandemien. Ikke? Altså, som jo i den grad har ændret den måde, vi har været sammen på. Og også rystet os alle sammen. Og vi er vel knap kommet på højkant igen alle sammen. Man kan mærke sådan en vis mathed rundt omkring, at det kræver simpelthen noget at komme ind i folderne igen. Og hvis man indimellem, nu skinner solen i dag, og det er dejligt vejr, hvis man indimellem næsten kan glemme, hvordan det er, så skal man bare gøre, ligesom jeg gjorde forleden dag. Jeg gik sådan igennem mit Facebook-flow, og så jeg et opslag, jeg havde lavet sidste år, hvor jeg havde læst et af Apostlenes Gerninger, hvor der stod noget, at Paulus lod sit hår klippe af i Kenkrea. Og så havde jeg lavet et opslag, hvor der stod, gav vide, om det er Grækenland eller frisørerne, der åbner først. Og altså, vi var simpelthen i en tilstand, som vi ikke vil være i igen, vel? Altså, men det har jo rystet os i det, og det har også gjort noget ved den måde, som frivillighed og hjælpsomhed trives på. Der var ligefrem lavet undersøgelser af, hvad gjorde corona ved den måde, det frivillige Danmark agerede på. På landet, der var det typisk noget med nabohjælp og familie og nogen, man kendte og sådan noget. Altså vendetingene sat i gang. Sådan på privat basis meget af det.
I byerne, der var det typisk mere, mere altså organiseret, Røde Kors, menighedsplejen også måske, andre ting, altså som ligesom blomstrede, fordi folk havde simpelthen regioner og kommuner og det civilsamfundet. Og man må bare sige, at civilsamfundet er blevet vigtigere. Det har simpelthen aldrig været mere vigtigt, end det er nu. Og det er også derfor, menighedsplejerne er vigtigt. Det er simpelthen super vigtigt. Nogle af jer kan huske denne dame her fra gamle dage. Hun sagde det her meget, meget berømte, som jeg har simpelthen sat sig i mig. There is no such thing as society, only individual men and women, and there are families. Der findes ikke sådan en ting som samfund, der er kun individuelle mænd og kvinder, og der er familier. Der er ikke sådan en ting som samfund. Det passer ikke, vel? Og jeg vil sige, at coronapandemien og flygtninge og en hel masse andre ting har jo vist os, samfundet findes, og det er os, ikke? Og vi er nødt til at være med til at løfte det. Og Margaret Thatcher kunne jo sige det her, fordi at vi var på lang afstand af 2. verdenskrig, og den der fornemmelse af fællesskab, og vi er i samme båd, vi skal bygge samfundet op efter den store rystelse og sådan noget, at det var kommet langt væk. Men der må man bare sige, at nu med corona og krig i Europa igen, så er samfundet simpelthen bare rykket tæt på, og vi er nødt til at kunne bruge hinanden og se hinanden osv. Og også en fornemmelse af, altså, og ikke bare sådan en teoretisk fornemmelse, men en helt fysisk fornemmelse af, at vi simpelthen har brug for hinanden. Vi har brug for det der fællesskab i samtale og gå med hinanden, og hvad vi nu kan finde på. Vi har simpelthen brug for hinanden. Og altså, spædbørn, de visner jo, hvis ikke de altså får opmærksomhed, og at man ser dem og rører ved dem osv. Og det har vi jo oplevet med corona her. Det er ikke kun spædbørn, der visner, hvis vi ikke ser hinanden. Det gør vi også alle sammen. Ikke? Så samfundet findes. 2020, der var årets ord samfundssind, og det siger jo noget om, at samfundet simpelthen er kommet ind i vores verden igen. Det er jo sådan ligesom det kæmpe store perspektiv. Og udfordringen er jo så, hvordan nærer vi og hvordan skaber vi fællesskaber, som er rummelige og bæredygtige, og hvad er folkekirkens rolle i den her sammenhæng? Nu kan jeg høre mig selv. Ja, og der skal vi lige have en lille historisk detur. Det er altid godt at kigge på historien for at blive klogere på, hvorfor er vi endt der, hvor vi er endt. Det her med, at der kunne godt være nogen, som tænker, er det en folkekirkelig opgave at være med til at skabe gode fællesskaber? Altså hvis man havde stillet det her spørgsmål for 200 år siden, så ville jo folk jo have kigget på en og sagt, jamen altså, folkekirken er samfundet. Ikke? Det er jo dengang en statskirke, og at man jo simpelthen, at borgerlige rettigheder hang tæt sammen med, om man var blevet konfirmeret. Man kunne simpelthen ikke komme ud og tjene, hvis ikke man havde konfirmationsbogen i orden, osv. osv. Altså det er jo for os, at det er jo en problematisk sammenblanding af religion og borgerlige rettigheder. Ikke? Og det blev der gjort op med, da vi fik grundloven i 1849 og religionsfrihed, så var der ikke længere sammenhæng mellem, om man havde konfirmationsbogen i orden, og om man kunne få et arbejde. Og det er jo rigtig, rigtig godt. Og det er jo så den, altså, kan man sige, den sekularisering, som skete der med grundloven, den er jo, har jo bare taget fart op igennem det 20. århundrede. Altså folkekirken er rykket ud også af
sociale, altså socialforsorgen, skolevæsenet osv. osv. Og der udviklede sig sådan en, den her meget klare arbejdsdeling op gennem det 20. århundrede mellem stat, kommune, regioner og folkekirken og andre ting. Og der og hvis man skal sætte en overskrift på det 20. århundrede og folkekirke, kristendom, hvad er det så for en overskrift, man vil sætte på det? Ja, jeg tror, at det vil være tilbagetrækning. Ikke? Altså både altså den her, som jeg har nævnt med socialforsorg, skoleforsorg osv. osv., en tilbagetrækning, men også i virkeligheden en teologisk tilbagetrækning. Ikke? Altså vi fik det, der hedder den dialektiske teologi, eksistensteologien. Det 20. århundrede er i høj grad Kierkegaards århundrede, ikke? Altså det individuelle menneske, som ligesom skal klare sig selv. Det er sådan den teologiske del af det. Også kirkeligt, synes jeg, man kan sige, at der har været en tilbagetrækning. Ikke? Ud fra sådan devisen, hvad ud af tabet skal indad vindes, ikke? Så har vi bygget sognegårde, og så har vi hævet en masse aktiviteter ind i sognegårdene. Ikke? Og der foregår meningsfulde og gode ting, men det er en tilbagetrækning. Ikke? Fordi man er trukket sig lidt tilbage fra samfundet, kan man sige. Og det har jo været mere eller mindre frivilligt. Ikke? Altså det er jo også, der er også noget med, at der har været en berøringsangst i kommunerne, i skolerne og hele vejen rundt i forhold til kirken, fordi kunne man nu lave noget med folkekirken? Kunne det ikke hurtigt blive for religiøst, eller for fromt, eller for omklamrende, eller hvad det nu kunne være? Ikke? Altså, der er simpelthen nogle legekammerater, som har trukket sig tilbage, og folkekirken er ligesom gået selv som en overlevelsesstrategi, kan man sige. Og det er den arbejdsdeling, som har været i det 20. århundrede. Nu er situationen altså simpelthen en anden. Og det er ikke kun corona og flygtningene, der har gjort det. Det er også altså sådan den generelle samfundsudvikling. Og det vender jeg tilbage til om lidt. Og nu taler man så om det, som hedder offentlighedsteologi, som i virkeligheden handler om kirken i samfundet. Hvad er det for en rolle folkekirken skal have i det, man kunne kalde et eftersekulært moderne samfund? Og eftersekulært, det er ikke sådan, at nu er det lige pludselig kristent igen, men det er et spørgsmål om, at det er et sekulært samfund, men med også religiøse aktører. Ikke? Der er kirker, der er religiøse foreninger, der er trossamfund, og der er alt muligt, ikke? Som ligesom er med, og vi er sammen i det her samfund, som vi har. Ikke? Og det her med offentlighedsteologi, det er ikke et spørgsmål om at genkristne Danmark, men det er et spørgsmål om, kan man sige, at gøre det kristne menneskesyn gældende i samfundet, i ord og i handling. Det er det, det handler om. At gøre det kristne menneskesyn gældende i ord og i handling. Ja, en af de her titler, der ligger her, den hedder Politik kommer ikke af ingenting. Det er sådan en lille pamflet, som er lavet efter et arbejde som Mellemkirkelig Råd og Folkekirkens Uddannelses- og Videnscenter sat i gang. Og der prøver vi simpelthen, altså hvis man skal gøre det kristne menneskesyn gældende i verden, jamen hvad er det så, som ligesom er kernen af det kristne menneskesyn? Ikke? Og det er jo altså menneskets fundamentale værdighed, uanset meritter og mangel på førlighed osv. osv. Den der helt fundamentale menneskelige værdighed, som gælder et hvert menneske. Det andet er solidariteten med andre mennesker. Næstekærlighed, plejer vi at kalde det. Og så det tredje, som vi ligesom tænkte, det er det her med, at mennesket er et åndeligt væsen. Ikke? Altså, at mennesket lever simpelthen ikke af brød alene, og det er det,
som også kendetegner et kristent menneskesyn. Ikke? Så det er jo ligesom sådan, vi er nødt til at have nogle ord på, hvad er det egentlig, der er kernen i et kristent menneskesyn? Og det er de her ting, blev vi så enige om, og det tænker jeg, I er rimelig enige om. Det kan også være andre ting, I vil have med. Der var en, der sagde til mig, skal vi ikke også have med, at mennesket er en synder? Og jo, det skal vi selvfølgelig have med, fordi at det er jo det der, tilgivelsen, ikke? Og netop det uperfekte er jo en del af det, så det hører også med. Nu skal jeg lige se. Pointen er jo også, at der simpelthen rundt omkring i lokalsamfund, kommune osv., der er der også brug for, at folkekirken er med til at løfte det her sociale ansvar. Og det her samskabelsen kommer ind i billedet. Ifølge ordbogen, og det er et vældig godt sted at gå hen, altså det der ordnet, så er samskabelse simpelthen at skabe noget sammen med andre i en aktiv og gensidig proces. Og ordbogen kender ordet fra 2008. Det handler jo om altså simpelthen ikke at gøre noget for, men at gøre noget sammen med, og måske også skabe noget nyt. Og ordbogen kan også ligesom sige, hvad er det for nogle ord, samskabelse er i familie med. Og nogle af de ord, de nævner, det er medborgerskab og medejerskab. Og det er jo rigtig, rigtig gode ord at være i familie med, tænker jeg. I sidste år, i 2021, der rykkede det så lige pludselig ind på den kirkelige dagsorden. Der kom en bog om samskabelse. Der var en bispevalgkamp i Aalborg, hvor det lige pludselig blev meget kontroversielt, det her med samskabelse. Og så den her stilling, som jeg fik, blev også opslået. Og så vidt jeg har forstået, så er jeg simpelthen skræmmebilledet i den aalborgensiske valgkamp. Ikke? Altså, fordi så en ting skal vi i hvert fald ikke have. Men nu siger jeg rykket ind på den kirkelige dagsorden, og det er jo fordi, det er jo ikke nyt i en kirkelig sammenhæng. Der har jo været samskabelse i rigtig, rigtig mange år. Og I kan jo kigge på nogle af de ting, I har liggende derovre, og se, hvad I har lavet i de seneste år, så er rigtig meget af det jo eksempler på samskabelse. Det kan være noget med at finde ud af, hvordan laver man gudstjeneste med demensramte, gå i samarbejde med plejehjem om det. Det kan være noget med væresteder, suppeaftener, hvordan holder man konfirmation i skilsmissefamilier, skal vi lave noget samarbejde med SSP her for at finde ud af, hvordan vi skal løse det. Det kan være noget med ældre mænd, hvordan får vi dem ud af den der alene eneboertilværelse, skal vi gå i kompagniskab med en cykelsmed, eller hvad skal vi gøre her. Det kan være flygtningevenner, det kan være alle mulige ting. Og dem kender I jo. Det er jo ikke nyt, vel? Altså, så det har været der længe, men nu er det ligesom sådan kommet lidt højere op på lystavlen. Er det kontroversielt? Ja, det kan det jo godt være, fordi altså folkekirken og de organisationerne skal jo ikke være kommunens forlængede arm og begynde at lave kommunens arbejde osv. Man skal finde nogle gode og ordentlige måder at samarbejde på med respekt for, hvad kan den ene part og hvad kan den anden part. Og det er jo det arbejde, som man må gøre lokalt, og det tænker jeg, det har I meget mere forstand på, end jeg har, og nogle erfaringer med rundt omkring, hvordan man skal gøre det. Så man kan jo godt være bekymret, men man skal lave nogle gode aftaler, og så tænker jeg altså, at der er mere at vinde, end det er at tabe. Fordi det er bare med at kaste sig ud i det, simpelthen. Der kan være mere alvorligt, tænker jeg, i forhold til, at samskabelse bliver en arbejdsform, som det jo i virkeligheden er, det er den barriere, vi har inde i hovederne. Ikke? Fordi hvad er vores lyst til at gøre i den her sammenhæng? Jamen, vi er simpelthen så vant til, at vi vil gerne gå selv. Ikke?
Vi vil gerne kunne bryste os af, vi gør det her alene. Ikke? Det vil man gerne gøre i en lokal folkekirke. Se, hvad for et fint program vi har her. Det vil man også gerne gøre i organisationsverdenen. Se, hvad vi kan her. Og der skal vi altså simpelthen tænke på tværs. Og ja, temaet her for formiddagen er jo samskabelse på tværs. Og på en måde er det jo det, man sprogligt kalder en pleonasme. Altså sådan en ridende rytter til hest. Ikke? Altså, fordi samskabelse er jo på tværs på en eller anden måde. Ikke? Det er noget, der ikke lige nødvendigvis finder hinanden. Men det er simpelthen på tværs. Så vi skal udfordre den måde, vi tænker på, og også være med på, at når man vil samskabe, så skal man også afgive noget kontrol. Eller være beredt på at afgive noget kontrol. Fordi hvis man vil faktisk samarbejde ligeværdigt, så kan det jo ikke være mig, som kommer og sætter rammerne. Nu skal I se, det er den her kasse, vi arbejder indenfor. Så må man jo være med på også at udfordre det. Og være klar på, hvad vil man gå med til, og hvad vil man ikke gå med til, men faktisk være med på at afgive noget kontrol. Nå, nu kommer der et lille mellemspil her. Jeg har et varmt hjerte for Grundtvig. Og, og jeg synes også, at i forhold til samskabelse, så hele den der selvorganisering i 1800-tallet med vækkelserne, som var med til at opbygge Danmark simpelthen, at det er fantastisk. Og man kan dykke ned i den der periode og ligesom blive klogere på en masse ting. Ikke? Og Grundtvig, han har sådan et ord, som hedder vekselvirkning, som han bruger. Altså, der skal være en vekselvirkning mellem folk og kirke, og det synes jeg virkelig, man skal tænke på, at det skal der være. Og har Grundtvig så sagt noget om samskabelse? Det har jeg været lidt på jagt efter. Og det har han jo ikke direkte, og så alligevel. Fordi Grundtvig, han holdt i 1838, der holdt han ikke mindre end 51 foredrag, det man kalder mands minde foredragene. Da i starten af det, så siger han noget, som jeg synes godt, man kan tolke i den her retning. Han siger noget om foredraget som en klassisk form, som er meget rar for foredragsholderen, fordi det er jo ham, der har ordet, eller hende, der har ordet, og bare ligesom kan fortsætte og kan sætte sig på ordet og det hele. Men Grundtvig, han er også med på, at der skal noget andet til, hvis det skal rykke. Ikke? Han siger sådan her i slutningen af sit første foredrag, og det er altså det første af 51 foredrag. Ikke? Hvad formen angår, der får vi hjælpes ad, til vi hitter på en, som huer os. Til alt, hvad jeg ved derom, er, at denne form, hvorunder jeg står og fører ordet alene en times tid eller halvanden, kan være behagelig nok for mig, så længe jeg har noget at sige, og de gider høre på mig. Men den er dog i grunden stiv og halvt død, så når den skal tjene det levende oplysningsvæsen, må den i det mindste afveksle med en friere form, hvorunder også de kan få et ord indført, og hvor igennem en bedre skoleform kan udvikle sig. En bedre, hvis man ligesom giver ordet fra sig, så må man snakke sammen, og så kan man udvikle en bedre skoleform. Det tænker jeg jo på en måde er en form for samskabelse, Grundtvig har fat i her. For Grundtvig tror jeg, man må sige, at det var mere teori end praksis. Det er som sagt det første af 51 foredrag, han siger det her, og han beholdt ordet. Men nu vil jeg prøve at afgive lidt af kontrollen, og det er noget med teknik, så det skal nok gå galt. Ikke? Men I skal finde jeres mobiltelefoner frem. Nu skal I tænke jer om, og så skal I prøve at tænke. Jeg ved godt, at I har helt forskellige sammenhænge. I kommer fra hele landet og så videre. Men prøv lige at tænke jer om, hvad er den største udfordring i jeres lokalsamfund? Og altså, I skal ikke ligesom tænke, at I skal klare verdensfreden med det her,
Og I skal heller ikke ligesom klare, hvem der går ud med skraldespanden, vel? Altså det er sådan lokalsamfundet, der er i fokus. Hvad er den største udfordring? Er det mangel på parkeringspladser? Unge, der tænder bål? Er det fuglene, der dør? Eller er det gamle, der er ensomme? Eller hvad er den største udfordring hos jer? Og prøv, hvis I på jeres mobiltelefon går ind på den hjemmeside, der hedder menti.com, altså menti.com, så bliver I bedt om at bruge en kode, og der skal I bruge den her kode 1527 9091. Og når I gør det, så kommer I ind, og ligesom, så kan I skrive fem ting. Og det skal I så gøre der. Og det er en god idé ikke at skrive sætninger, men maks to ord. Så hvis det er mænds ensomhed, så skal I skrive mænds ensomhed, og ikke gamle mænd, der føler sig alene. Ikke? Og I kan se, altså pointen er jo, altså hvis der er flere, der skriver det, så bliver det større. Ikke? Så I skal ikke tænke, når ensomhed er taget, det vil jeg ikke tage. Men det skal I bare skrive, hvis I tænker, at ensomhed er et problem. Ikke? Ja, jeg tror, jeg begynder at tale. I skal bare fortsætte med at stemme. Men altså, det, number one her, det er ensomhed. Ikke? Og det siger jo altså noget om, hvorfor I er her blandt andet. Ikke? Altså, kommunen kan jo ikke visitere til en ven, vel? Men det man kan bruge sådan en til, det er jo, man kan se, jamen, hvad er de store ord, ikke? Og hvis I begynder at sætte jer til at analysere, så vil I sikkert finde flere, som handler om ensomhed, end lige den, der står ensomhed på, ikke? Eller utilpasset unge, der er flere, der handler om noget med unge her, utilpasset unge, ung ensomhed. Der er også noget ældre ensomhed. Der er unge samlingssteder, unge mangler væresteder, og så videre, ikke? Så det kan I simpelthen, nu har I simpelthen en sky af problemer her, ikke? Men det er jo meget tydeligt, kan I godt se, ensomhed, social ulighed, lukket samfund. Det er nogle af dem, der er kæmpestore, og I vil kunne, altså, hvis I sætter jer ned og laver pile i forhold til, hvad er de andre, der ligner dem, så vi kunne lave endnu flere. Ikke? Men altså, hvis I tænker den her, altså nu har I simpelthen den her sky af problemer, og nu skal vi selvfølgelig finde ud af, hvordan skal de løses. Og det er jo en blank side, så det må I altså, det må I rode med sammen med nogen. Ikke? men I skal lige huske på, altså, når man skal løse problemer, så kan man godt blive lidt vildledt, ikke? Fordi, hvad er det for en værktøjskasse, man har? Hvis man har en hammer, så ligner et hvert problem en søm, ikke? Så I skal lige tænke over, altså, er det faktisk det, I har i værktøjskassen allerede nu? Er det det, I kan bruge, eller skal I faktisk opfinde noget nyt, altså, og ligesom tænke, jamen, hvordan er det, vi kan komme omkring, og hvem er det, vi vil samarbejde med, når vi skal løse de her udfordringer, som ligger i den her problemsky. Men tænk lige over, når I går i gang med at løse problemerne, at hvis man har en hammer, så ligner alle problemer et søm. Og det kan godt være, at der er brug for en skrue i stedet for, eller der er en skrue, så man har brug for en skruetrækker, som man så skal opfinde, ikke? Nå, jeg skal til at slutte her. Det vil jeg gøre lige med sådan folkekirken perspektiv. Jeg er opvokset med en folkekirke, som jeg tænker, som det er et mødested. Det er simpelthen, det tror jeg mange af jer er opvokset med, altså det er simpelthen et mødested, og det er det mest fantastiske mødested, altså på kirkebænken, der sidder vi alle sammen, ikke? Der sidder Christian 19 og dronning Margrethe og
sosu-assistenten, og vi sidder der simpelthen alle sammen. Det er det billede, vi gerne vil tegne af folkekirken, ikke? Et mødested, hvor der er plads til alle, rummelighed, alle bliver anerkendt osv. Og det billede har jeg simpelthen ikke lyst til at slippe, vel? Altså det synes jeg er et virkelig godt billede. Folkekirken som et mødested. Men jeg tror også, at man skal arbejde med, at folkekirken også er en brobygger. Og det er vigtigt i et samfund, hvor der er meget stor forskellighed. Altså jeg har været meget glad for at læse en amerikansk sociolog, som hedder Robert Putnam. Han har skrevet om, hvordan religion splitter os og samler os. Han har undersøgt trossamfund i USA, og han siger, at de er simpelthen med til at lave kitte samfundet sammen. Det er sådan social kapital, altså det der med netværksdannelse og sådan noget. Og med det meget mangfoldige religiøse USA, så er der altid min ven Al eller tante Susan, som har en anden religion. Så det er noget, der kitter sammen. Han siger så også, at social kapital kan ligesom have, det kan være to slags, ikke? Det kan være det, der hedder bonding. Og så kan det være det, der hedder bridging. Og bonding, det er sådan noget, det er klister, der får det til at hænge sammen, ikke? Altså det er man ligesom, man rykker sammen med dem man ligner og dem man kender, altså et godt fællesskab, ikke? Altså I laver bonding her, tænker jeg, ikke? Fordi I ligner hinanden og er i samme organisation og så videre. Bridging, det er når man laver fællesskaber med nogen, som ikke ligner en selv, ikke? Altså man bygger bro. Så og både altså bonding er vigtigt, fordi man skal nære de fællesskaber man har, men det er også vigtigt at lave fællesskaber, hvor man laver bridging, ikke? Altså hvor man bygger bro. Og så han har undersøgt kirkerne i USA, og nogle af de kirker, som er virkelig virkelig gode til at lave det her bridging, brobygning, det er nogle af de der evangelikale megakirker. Det er faktisk et af de eksempler i USA på, at landet ikke er delt efter race og indkomst osv. Det er meget mangfoldige fællesskaber, der kommer i de der evangelikale megakirker, siger han. Hvad tror I så, at der er for nogle kirker, som er virkelig gode til at lave bonding? Og være et godt fællesskab med dem, der ligner en selv. Ja, det er de skandinaviske udvandrerkirker i Midtvesten. De er vanvittigt gode til at rykke sammen og bage æbleskiver og hygge sig med hinanden osv. Men de er ikke særlig gode til at lave bridging udadtil. Ikke? Og vi skal bare passe på, at folkekirken ikke kun bliver gode til at lave bonding med dem, der ligner os, fordi så bliver vi altså en eller anden etnisk stammekirke, hjemstavnskirke på en eller anden måde. Vi skal også kunne lave bridging, ikke? Det er vanvittigt vigtigt i et samfund, hvor vi bliver mere og mere forskellige, ikke? Der er det her med at kunne bygge broer, det er simpelthen virkelig vigtigt. Og derfor er samskabelse også vigtigt. Og så vil jeg citere Thyre, som siger, at vi skal bygge nogle broer, der kan bære noget, ikke? Og det er præcis det, vi skal.